I dag begynder forhandlingerne mellem KL og regeringen om kommunernes og dermed danskernes velfærd næste år. Kommunernes økonomi er presset, og det bliver bare værre de næste 20 år. Det gør det blandt andet, fordi vi mangler arbejdskraft. Og derfor er det rigtig dumt, når der er medlemmer af regeringspartierne, der er ude og afspore udlændingedebatten, fordi det er udenlandsk arbejdskraft, der skal sikre danskernes velfærd de kommende år. Det er også dumt, når de ansætter flere og flere bureaukrater i staten, som er med til at forværre situationen for kommunerne med øget arbejdsmængder til administration, som ikke gavner borgerne. Og det er rigtig uhensigtsmæssigt, når vi har ministre, der er ude og love en service, som vi ikke kan levere, hvis de ikke leverer flere penge. Derfor skal staten tage sig sammen og lave en kommuneaftale, de kan være bekendt. Ellers så tror borgerne jo nærmest, at vi her i kommunerne er valgt til at signere dem, når vi laver sparerunder år efter år. Det er vi jo selvfølgelig ikke. Vi er valgt, fordi vi har visioner. Og en af de ting, jeg tror på, det er forebyggelse. Det er bedre for samfundet, det er bedre for den enkelte. Men det bliver der svært at få plads til, når det hele kører på pumperne, vi kun kan levere de lovbestemte minimumstandarder.